Jeg optager du. Er du klar, Søren? Jeg tror, vi er klar. Jeg er klar. Er du klar? Er du klar? Klaus, er du klar? Er du klar, Claus? Klaus, er du klar? Jeg er klar. Er du klar? Jeg er klar, Claus. Klaus, er du klar? Filmer. Klar, Claus. Jeg filmer. Filmer nu. Film, Nu. Claus, klar. Okay, Claus. Det er det verdens mindste ølborg. Er du klar? Han er også klar. Han er verdens bedste ølborg. Drik nu på helvede, der er overfladespilling, hvis du ikke drikker. Der er overfladespilling. Så bliver det bare til. Jeg tror, jeg skulle brække sig. Så Claus, du har de sjoveste ting med den der. jeg regner med noget action. Det var verdens bedste ølborg, mand. Hvad får du ikke action? Har vi så på Roskilde?